Lige om lidt går det løs, og der er altså rigtig mange, der skal være med ud over de 10 finalister. En af dem, det er Joachim, som I jo alle sammen kender fra Ultra. Prøv at høre, undskyld, jeg afbryder, men jeg skal lige spørge Joachim om noget. Er det okay med jer? Jeg er lige ved at høre, hvad de har fået. Ja, jeg ved det godt, og det er så interessant. Men Joachim, hvad er det, at du skal lave under showet? Jamen det, jeg skal lave, det er, at jeg skal sørge for alle ungerne, mens de ikke er på scenen, at de har det godt nede i Green Room. Men det, der undrer mig lidt, det er, at jeg har ikke lavet Green Rooms ting før. Men Green Room, det betyder jo et grønt rum. Det er ikke grønt. Det er, sådan, er du sikker på det? Jeg har tjekket alt. Der er en lille smule grønt tape dernede, men det kan ikke være derfor. Så jeg tror bare, jeg kalder det hyggerummet. Okay, det lyder ikke helt så sejt, men lad os bare sige det. Men hvordan har du... Ja, ikke? Hvordan har du tænkt dig at gøre finalisterne tilpasse? For de er jo stjerner, altså. Jamen, det er det, og jeg har virkelig også ikke sovet meget de sidste par nætter. Du har været lidt starstruck, ikke? Altså lidt bange. Ja. Er du sindssyg? Hvad hedder det? Men det, jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at fylde op med slik, sodavand, som stjerner jo drikker. Det ved alle. Kun grønne M&M's, fordi det er jo i Green Room. Det er sådan set det. Og så ligesom sørge for, at der er god stemning. Og det er der. Og det er meget vigtigt. Og så skal jeg lige høre, du står med sådan nogle underlige papirer her. Hvad er det for noget? Jamen det er sådan nogle cue cards, hedder det. Og utrolig mange sådan engelske ord, man lige fyrer ind her, ikke? Så lidt sejere. Det kan man sige, det hedder jo så bare ting, som, hvor der er skrevet ned, hvad jeg skal sige. En form for huskeseddel. Ja, det kan man egentlig godt kalde det. Hvad hedder det? Og så står der for eksempel her, Sofie, mange tak til Marius, som er sang nummer 3. Nu skal vi ned og høre Joachim ned i Green Room. Det siger hun så, det ved jeg så, det siger hun til mig. Og så siger jeg, hej Sofie og Martin, og så står man og slutter lidt om det. Så det er egentlig mere sådan en guideline til, hvad skal vi egentlig snakke om, ikke? Der er lidt